Ej, altså, jeg bliver træt af det her lige om lidt. Hey guys, vi har brug for lidt hjælp. Igen. Vi har opdaget, at vi skal åbenbart have en flad 50'er abonnenter. Og jeg kan se, at der er mange, der ser vores videoer af det. Dem, vi har lægget op indtil videre. Så vi har brug for lidt hjælp. At I lige går ind, abonnerer, selvfølgelig også liker på alle vores videoer af dem. Men så vi også kan skyde lidt i gang. Så længe vi kun har de abonnenter, vi har, så kommer vi ikke live på YouTube. Så jeg har brug for lidt hjælp til, at I kan gå ind og like lidt og subscribe på os. Så vores livestreaming i morgen, den er ikke aflyst. Den bliver bare ikke sendt på YouTube. Den bliver så til gengæld sendt ind på vores Facebook-gruppe, så jeg smider et link her i kommentarfeltet, så I kan komme derind og se den. Men jeg vil ønske, at I lige kan dele den her video videre, for det vil være så fedt, at vi lige fik de sidste 35 abonnenter, så vi kan komme live, så I kan se fysisk, hvad vi laver, så vi ikke kan gøre det over Facebook hele tiden. Det er jo kedeligt til gengæld. Men til gengæld, så bare like, subscribe, både her på Facebook, YouTube og på vores Instagram, og selvfølgelig vores TikTok. Fordi det er TikTok og vores YouTuber, vi kommer til at bruge mest lige nu. De to andre, det bliver mest, hvor vi kan smide billeder og det ind. Men hvis I gerne vil se, hvad vi laver det, så har jeg brug for nogle abonnenter, så vi kan få lavet noget. Så længe vi ikke har nogle abonnenter, så kan vi ikke lave noget. Jo, jeg kan fint smide noget op, men jeg kan ikke sende live til jer. Så skal jeg gøre det via Facebook-platform. Og det er da ikke særlig mange af jer unge, der har det lige nu. Det er mere de gamle folk, som mor og far. Så prøv lige at gå ind på YouTube eller TikTok, og så lige give os nogle abonnenter og nogle følgere og det. Så vi kan komme i gang med en fest og det. Det var så godt. Morgen.